Nu skal det dreje sig om en fyr, som her på Natholdet i denne sæson 11 er blevet en kær darling. Per Arnoldi. Ja. En af Danmarks største kunstnere. Han har leveret måske det største ananasklip, man overhovedet kan forestille sig i hele Natholdets historie. Prøv at se her. Det her kan alle selvfølgelig lave. Nej, det kan de ikke. Det kan de ikke. Det er kun mig, der kan lave det her. Rimelig glad for sig selv-agtig type. Han har selvtid nok i år. Ja, det skal han have. Og det er det her billede. Og det, der så er sket, det er, at undervejs, imens det her klip er floreret for det par uger siden, vi har vist det, så er Natholdet CF gået fuldstændig amok og begyndt at køre deres egen Per Arnoldi ananas i egen juice. Og jeg vil lige tage dig med på rejsen, Christian. Du kan prøve at se her. Det er et billede fra Charlotte, hun har lagt op på sin Instagram. Det her, det kan alle lave. Nej, det kan de ikke. Det er kun mig. Det er så hendes egen kaffekop. Så kommer der den næste her. Det er en mail, vi har fået, hvor at Hjalte, han skriver, jeg har lavet det her. Ananas i egen juice. Det kan alle lave. Nej, ikke kun mig. Det er det her billede, vi har det her op mod originalen. Det er meget tæt på. Ja, det er det ikke det? Ja, det synes jeg. Hvis du skulle vælge... Jeg havde nok valgt... Den her, tror jeg. Du har simpelthen valgt Hjalte. Det er mere ægte ud, tror jeg. Ja, det er mere ægte end Arnoldi. Ja, det er perfekt. Så i torsdags havde vi nu siddet publikummer i studiet. De havde lavet de her Arnoldi-masker, som de har lavet. Og så har vi endelig fået den her Facebook-video fra Kasper Prehn. Prøv at se, og den ser sådan her ud. Det her, det kan jeg jo lave. Nej, det kan de ikke. Det er kun mig, der kan det. Det er begyndt at sprede sig. Det er simpelthen begyndt at sprede sig ud over det hele. Arnoldi-feberen raser over det danske land. Og man skal endelig bare blive ved med at lave sin egen Arnoldi-vidige derude, og så skal man bare huske at tagge det Natholdet. Eller ananas i egen juice, naturligvis.